Hej, velkommen til Matematik B på KVUC. Jeg er Christine Gråkilde, og jeg er din lærer på forløbet. Her der er dit holdrums forside. Her der står der de moduler, du skal igennem, og alle de oplysninger, du har brug for, de vil stå her. Der er mange gode tips og tricks under Kom godt i gang, så læs det hele grundigt igennem. Her står der også, hvordan du får fat i e-bogen til din bog. Vi kan lige prøve at kigge en gang. Har en introvideo, der bliver der sagt rigtig mange af de samme ting, som jeg siger her. Og lidt om, hvordan kurset er bygget op, og om læseplan, afleveringsfrister. Vi har ikke noget med afleveringsfrister at gøre overhovedet. Det er kun vejledning, der kan give udsættelse på en opgave. Så det er altid det, vi skal skrive til. Skriv ikke til os, for vi kan ikke gøre noget ved det. Moduloversigt, bøger og materialer finder I her, og forventningerne til det, planlægning af tid. Der er sådan et rigtig fint ugeskema her. Hvis man klikker på det, så kan man prøve at lave sin egen tid og redigere den. Hvad skal man undgå? Snyd, plagiatkontrol og AI. Og hvor kan man få vejledning? Det kan man hos studievejledningen, og spørgsmål og svar. Studieværkstedet, der vil være mulighed for at møde ind på skolen og få noget hjælp, det kan man læse om her, og lidt om læreren. Det, der er vigtigt for mig at sige, det er jo mig, der er på det billede her, det er, at jeg tager mig den faglige vejledning. Det vil sige, at jeg retter dine opgaver og giver dig feedback tilbage. Og min feedback til dig er konstruktivt tænkt, forstået på den måde, at det er meningen, du skal bruge den. Du får den første opgave, du får en fokusopgave i de første moduler, og jeg skriver til dig, hvad det er, du skal arbejde med i den opgave for at blive endnu bedre til Matematik B. Jeg vil rigtig gerne bede dig om, hvis du har faglige spørgsmål, kan du gøre 2 ting. Hvis det direkte er til mig, så skriv dem ind i din opgave. Husk på, at det ikke er en eksamensopgave, du afleverer. Det er en opgave, du har siddet og arbejdet med. Så hvis du skriver dine spørgsmål ind der, så er det noget nemmere for mig at give dig en konstruktiv feedback. Den anden mulighed, det er at gå herned til, skal vi lige se, hvor den ligger henne, forum, omfadet gamle fornøjelse, kom til at gå for langt forbi her, materialer her, online hjælpen. Hvis man klikker her, så kan man stille spørgsmål til os lærere, og vi vil svare på dem. Og det kan være en rigtig god idé, det vil vi gerne have I gøre, fordi så får alle glæde af spørgsmålet. Man kan også bare sende det, altså hvis man skriver til mig, så vil jeg som regel lægge det ind, og så bare anonymisere det. Her der er der nogle gode knapper, der kommer I tilbage til Kom godt i gang, moduler, bøger, materialer, og her kan I se, hvornår vi holder introseminar. Her om faget og om eksamen, om hvilket hold man går på, hvilken lærer man har, og hvordan kan man få hjælp. Der er nemlig rigtig mange forskellige steder. Nu har jeg nævnt 2 forskellige muligheder. Der er selvfølgelig også hernede, få svar på det meste her, og IT-hjælp her. For svar på det meste, der kan I se, hvorhenne jeres afleveringer, hvor I kan se, hvornår de er afleveret, eller om de er afleveret, om de er godkendt, og hvornår jeres deadline er for at aflevere opgaver. Og IT-hjælp, det er alt det andet, jeg har behov for at vide noget om. Det var vist lige det for nu her. Udover, man kan sige, at vores kursus er 2-delt, forstået på den måde, at der er nogle bøger, e-bøger, man skal læse i. Så er der vores online-univers Adaptio her, som jeg også skal arbejde i. Og her har vi for hvert af de forløb, der er analytisk geometri, polynomier, funktioner, differentialregning, statistik, modeller, differentialregning 2 og supplerende emner her, og det er blandt andet også noget sandsynlighedsregning. Og så hernede, der er der lige lidt frivilligt bogstavregning, men det kan faktisk være en meget god idé lige at sætte sig ind i det, for I får brug for det rigtig meget. Men lad os kigge på modul 1 her. Den er bygget sådan her op, den rette linje, der er 18 læringsaktiviteter, og det går simpelthen ud på, at der er video, og så der er en quiz, og I skal huske at starte quizzen, og ikke kun lære at være i testforløbet. Vi starter en quiz, nu står der her, punktet på en linje, ligger punktet med koordinaterne 4,-13 på linjen givet ved, osv. Nu vælger jeg bare lige et svar, så I kan se, hvordan det virker. Test dit svar. Det var det korrekte svar, og så får man simpelthen feedback hernede, der fortæller om, hvorfor det var rigtigt, eller hvis man har svaret forkert, hvorfor det var forkert.
Så kommer der en quiz mere, og så kommer der en video og en quiz. Og det er simpelthen sådan, det her univers, det kommer til at fungere for jer. Jeg vil lige vise jer noget. Jeg skal prøve til at komme tilbage igen. Kan jeg måske tro det? Ja, jeg er ikke helt glad for det. Ja. Se, det er lidt svært, når man har denne her på. Okay, hvis I kan komme ud af den her, så ligger der nogle videoer, der hedder hjælp til quizzerne, som jeg har lavet til jer, som fortæller jer om, hvordan I bedst muligt får arbejdet med jeres formelsamling i forhold til jeres quizzer. Og hvorfor gør der nu det? Jo, det gør der, fordi at formelsamlingen er simpelthen nærmest det vigtigste, I overhovedet kan komme i nærheden af her. Hvorfor det? Nu prøver jeg at gå op i bøger og se, om jeg kan finde den, eller ligger den her over monstro materialer der. Nej, den lå lige nedenunder, kunne jeg se. Formelsamlingen. Det her, det er jeres formelsamling, og jeg vil anbefale jer at få den printet ud, så I kan have den liggende ved siden af jer, opslået, når I løser opgaverne. Her, der er det, som jeg kalder for en retro-Google-ting. Det betyder, at man kan simpelthen slå op og se her. Hvis nu man for eksempel starter med analytisk-geometri, interessant, det der formler til på side 10, og så kan man lige bladre frem til side 10, hvis man gjorde, før man kunne google. Side 9, og så tror jeg, vi starter her. Ja, alle de her formler, dem forklarer jeg faktisk i den, der hedder videohjælp til quizzerne, eller hjælp til quizzerne inde i Adaptio. Der forklarer jeg, hvordan de virker. Og man kan sige, formelsamlingen, det er jo simpelthen ordbogen i sproget matematik, så det er rigtig, rigtig vigtigt, at I bliver fortrolige med den. Det er det også, fordi at vi jo til eksamen har en todelt eksamen, en som er en delprøve 1, som er skriftligt uden hjælpemidler. Der har I nemlig kun en formelsamling, papir og blyant. Så derfor er det rigtig vigtigt, at I lærer at få brugt formelsamlingen godt fra starten af. Det er simpelthen mit bedste råd til jer. Når jeg viser jer, hvor den ligger henne, så er der også noget andet, I får brug for, og det er det, der hedder TI Inspire, som er det, der er vores kastværktøj. Nu kan jeg se, at jeg er ved at åbne noget, som jeg ikke er helt sikker på, at jeg kan få op på skærmen her. Men TI Inspire, vi holder kurser i, hvordan man bærer sig ad med at få det installeret. Jeg har et kursus sammen med Maria på næste onsdag inde på skolen om eftermiddagen. Men der er også et online kursus på et tidspunkt. Og det ligger under introseminarer her. Det kan I se det. Yes. I kan også møde mig her, hvor jeg også cirka fortæller det samme, som jeg gør nu, bare også med en PowerPoint. Jeg lægger PowerPointen ud hernede under, det gør jeg lige om lidt, så I kan se den. Ja. Og kurset med installering af TI Inspire, det står her. Der er et tilbud om en Inspire Workshop, og det er på torsdag den 14. i 8. Og det er det her tidspunkt. Ja. Men det var det, jeg ville sige for nu. Kom rigtig godt i gang, og jeg glæder mig til at få jer alle sammen igennem. Hej hej.